køber ikke vær bange, Maja. Du har prøvet det så mange gange, Maja. Du behøver ikke vær bange, Maja. Når du er sur, har vi en arbejdspsykolog, så du kan blive både glæder og klog. Når du er træt, så har vi nervemedicin. Jo mere du bruger, des bedre for industrien. Ja, der er en lille nervepille, som du æder. Den gør, at bruttonationalproduktet får det bedre og bedre. Det hele bliver talt sammen, du kan se, at alt er fryd og gammel, det er det. Du behøver ikke være bange, Maja. Du har prøvet det så mange gange, Maja. Du behøver ikke være bange, Maja. Når det er aften, og ungerne græder, og du føler dig lidt som en forræder. Du er træt og gider faktisk ikke, og døren smækker, din mand vil ud og prikke. Så tænk dig på, at bruttonationalproduktet vokser. Så det er ikke helt forgæves, at du vokser og vokser. Selv bajerne han drikker bliver talt på, så BNP'et kommer op og stå. Oh, oh. Når du behøver ikke være bange, Maja. Du har prøvet det så mange. Så må vi hellere sige dig op, for der er mænd, der gør det her i job. Jo, det var godt nok, det du gjorde. Men børn vil meget hellere have en hjemmemor. Og bruttonationalproduktet vokser, mens den kan det. Vi når det samme for din mand. Han giver den bare en tand til, og en tand til. Og hvis han ikke